Jamen, Claus, velkommen til Horsens. Og, jo, tak skal du have. En stor fodboldkamp for Brøndby IF derude. Ja, det må vi kraftedeme med sige du. Altså, efter vores nederlag her i mandags, der har vi jo to finaler her, ikke? Først mod Horsens, og så mod OB i sidste hjemmekamp, ikke? Så der er noget at spille om, det er der. Kan du prøve at sætte nogle ord på de forventninger, I har til kampen? Hey, det er det. Jeg forventer en meget hård kamp. Jeg ved, at Bo Henriksen, han har sættet spillet op til, at de har jo to finaler jo. Først har de kampen her mod Brøndby her i dag, og så har de kampen mod Midtjylland her på mandag af det. Og det bliver jo nogle super, intensiverede spillere, vi skal op med møde jo. Altså, det er nogle spillere, der har knald på, og de har jo om nogen, skal man sige, en fæng med i spillet, hvor mesterskabet ender her i år jo, ikke? Så jeg tror, det er nogle topmotiverede spillere, vi møder her i dag, og jeg ser frem til en dejlig kamp, det gør det. Forhåbentlig rent spillet. Jeg har blevet fuldt hus på Kasse Arena. Det er faktisk ikke så tit, det sker. Og I kommer jo med halvdelen af publikummerne mere eller mindre. Der er en forventning om op mod 5.000 Brøndby-fans på lægterne i dag. 5.100 mener det er, ja. Jeg vil sige, at det er jo super flot af Horsens, altså, at det giver os den mulighed for at få ekstra pladser, end hvad vi egentlig er berettiget til jo. Det er jo sjældent, at man ser det i Superliga-regi. Så vil folk jo gerne have, at man holder sig til sit eget indespærret ved det faneområde, ikke? Og jeg synes, det er rigtig flot af Horsens, at de giver os det ekstra plads, så vi har muligheden for at så komme med alle de støtter, vi har brug for at komme med, ikke? Altså, så vi altid kan få en dejlig fest, jo. Nederlag eller sejr, eller hvad du? Det bliver en dejlig dag i Horsens at gøre det. Ja. Men det er også det, hvordan lykkes det at mønstre sådan en opbakning her? Kan du prøve at fortælle lidt om den ånd, der er i Brøndby, og hvordan det er at følge klubben som fan? Det er jo svært at beskrive, hvordan det er at mønstre det. Altså, vi har jo de inkarnerede fans og elskværdige fans, vi har os, og vi alle sammen, vi banker for os hjerteklub, det gør vi. Altså, det er jo vores liv, det er vores sjæl. Vi elsker Brøndby, og når muligheden foreligger ved, at igen Horsens kommer de super flotte tilskud. Tak skal I have. Altså, simpelthen Horsens, det er noget af det bedste, I er kommet med nogensinde. Jamen, at det giver os de ekstra pladser, og vi kan samle et så dejligt hold, som vi kan i dag. Altså, vi har alle fansen med os og det hele, og en dejlig solskinsdag samtidig. Det bliver en forrygende dag, at gøre det. Og hvad hvis I går hen og taber i dag? Altså, hvordan vil det påvirke stemningen blandt fansen for dig? Kan I mærke, at der er en lille presball i dag også? Ja, selvfølgelig kan vi mærke, at der er pres på. Det kan vi altså. Og rygterne hedder så, at FCK de vil smide kamp mod FC Midtjylland, ikke? Men altså, prøv at høre engang. Hvis FCK de vil have en chance for at komme i europæisk fodbold, uden at selvfølgelig også, altså hvis vi vinder mesterskabet, så har vi også pokalen samtidig, ikke? Ikke? Pokalen, pussy. De skal jo klare det på egen bane, det skal de. Og deres FCK's efterfølgende kamp, det er mod FC Nordsjælland og Farum, der er lige vundet, hvad er det, 5 år, tror jeg, de ikke har vundet deroppe, ikke? FCK skal vinde den kamp. Og jeg ved igen, ja, det bliver en hård spillet kamp i dag, det gør det. Altså, Bo Henriksens trop, jeg vil gerne sige, Bo Henriksen, genial træner, det er det. Kan du til dig her. Men altså, vi skal bare vinde det, skal vi. Hvis vi taber, ja, der vil der være nogle sure muligheder, det skulle der, der altid være. Men altså, respekt for Fyn, respekt for Horsens, vi opfører sgu altid over. Det med at opføre sovlen, det er også noget, man har tænkt på i Horsens, at når der kommer 5.000 Brøndby-fans, som nogen i hvert fald har lidt bakket ryg. Ja. Det er jo noget, der har optaget i tiden her, kan man sige. Noget, man har tænkt på, ikke? Og der er også meget politi i byen i dag. Kommer vi til at opleve noget, tror du? Overhovedet ikke. Jeg kan ikke sige overhovedet, det kan jeg ikke. Der er jo altid rådne kart, det er der altid rådne æbler. Men det er jo ikke fodboldfans. De idioter, der ikke kan opføre sig ordentligt. Det er kun den, som fodbold får os at gå og slås og lave ballader af sådan noget pissing. Sådan folk kan man ikke kalde Brøndby-fans. Det er folk, der uden for pædagogisk rækkevidde. Folk, der måske skulle have haft... Kan man sige det hårdt mere? Altså, at en strikkepind i deres mors rev til fødselen havde måske været en bedre løsning. Det er jo folk, der kun vil lave ballade. De vil jo ikke fodboldens bedste. Fodbold, det er folkeglæde. Det er dejligt. Det er sjæl. Det føles af. Det er kampbold for helvede. Og der er nogle fucking idioter, der laver ballade, hvor der er. Den gider vi slet ikke spille tid på overhovedet, det gør vi altså. Der er fortal, der gør det. Jeg vil sige, der er selvjustis på Brøndby's fans, kan man kalde det sådan. Det er der.